Anife Amidova kommer fra Bulgarien og har boet i Danmark i 4 år. Hos elitemiljø i IKAST har hun lært tilstrækkeligt med dansk til at kunne passe et arbejde. Men det at lære fagsproget, det er jo faktisk den vigtigste nøgle for at komme ind på arbejdsmarkedet. Det at kunne kommunikere med sin arbejdsgiver, tale med sine kollegaer, vide præcis, hvad man skal arbejde med. Hos elitemiljø har de lavet kort, der har hjulpet Anife med at lære rengøringsfagsproget. Jamen, vi har jo øvet med de her kort, så Anife, hun ved præcis, at for eksempel et lokale køkken, så kender hun køkken. Hun ved, hvad et bord er, hun ved, hvad en stol er, hun ved, hvad et gulv er. De kort, vi har, dem bruger vi jo til den daglige kommunikation med Anife, fordi hun forstår vores kort. Hun forstår ordene. Hun forstår at sætte ordene sammen på vores skilte. Så det er et rigtig godt redskab inden for hvilket som helst fag, vil jeg sige. I dag, der skal vi vaske køkken. Ja. Gulv. Køkken. Vaske gulv. Jamen det betyder jo, at vi kan bruge Anife på arbejdsmarkedet, netop fordi vi kan kommunikere med hende. Vi fik ideen for, at vi kunne få Anife videre. Anife havde meget svært ved at lære dansk. Så vi valgte at sige, hvad er det, vi kan bruge af sprog i vores branche? Fra at vi gik fra at træne fagord, til lige pludselig, at Anife kommer og fortæller, at hun har haft en god weekend, det har blæst meget. Så Anife bygger selv på, som hun går og hører. Jamen, det med telefonen, det er jo vores vigtigste redskab. Når jeg har sms'et til Anife, så svarer Anife mig. Men kun når Anife har forstået, hvad jeg skriver. Fordelen er også, at Anife, hun har en app på sin telefon, som kan oversætte, hvis det bliver for svært. Jamen, mit råd det vil være, at gentagelser. Og er det ikke i rengøringsfagsprog, så kan det være tøj, det kan være trøje, det kan være bukser, det kan være sko. Men hele tiden gentage og øve sig. Man skal ikke gemme sig, når du kommer ud og møder andre mennesker. Man kan altid øve sig på et hej eller et goddag og et farvel. Og så er det jo igen at vise, at man gerne vil. Det er det vigtigste.